Times New Roman. First vers. Hun længtes efter at stryge hånden hen over brystet på dette forunderlige menneske. Hvorfor ham? Hvad havde han? Det var ikke duften af hans armhule eller måden han kærtegnede hendes krop på. Fraværet var totalt. Teksten sagde intet, og trods alt kan man ikke æde ord. Ikke forført af salt, orientalske krydderier, duft, urt, blod, rød vin. Andet vås. Tegn til tale, kropssprog, tics eller håndfornemer ville eller kunne ikke beskrives i sanskrift. Ingen hentydning om styrke, hårdhed eller konsekvens, bare nøgne fingerspidser. Der bliver ledt eller misledt, forført til skrift, udtrykt på i sten. Bly mejslet ind i papirets struktur. Tredje. Rester. Bobler søger overfladen, analyseret, gennemlyst og dekanteret, hensynsløse synapser fræset ind i granit. Et hjælpeløst råb om råb. Faktisk var der plads i kummefryseren. Fragtet som med posten kom tårersolen på krykker ind, sidelæns placeret. Ingen respons, kun få små prikker. Og ingen luft. Intet H2O. Fjerde dele. Hvad med sanseligheden? Sanseligheden var helt og aldeles overladt til sig selv. Svigtet og helt alene. Steinschreiber.